Nu har de bare at vælge en film med ham, Russell Crowe. Han virker bare som om, han er helt nede over jord. Jeg har hørt, han kører rundt i en Ferrari og gule plader, fordi han ikke vil blære sig. Ja, han er bare en gutter, mand. Russell Crowe! Russell Crowe! Russell Crowe! Yes! Nu er du heldig igen. Ud af over 1000 film, så vælger de Jan med din yndlingsskuespiller i. Ah, man skulle tro, der var nogen, der kunne høre dig. Jeg sagde tak, dog. Kan du heller ikke se Viasat? Så ring og få en smagsprøve på alle vores kanaler i 3 måneder for 0 kroner i abonnement. Herefter vælger du selv, hvilken tv-pakke du vil fortsætte med. Åh nej, det er seksuel gift, det her. Og hvem af jer to er, der siger noget? Ja, det er sgu da mig, din idiot.